Det er god musik. Jeg siger, det er god musik! Nå! Du må godt synge med. Morgenritualet på hele med Østers Sydsjællands Radio Køge med Echo Smith og Cool Kids. Den er 19 minutter i 8, og Echo Smith har vist lige fået et nyt medlem af deres fanklub. Vi danser! Nemlig den fantastisk charmerende hund, Charlie. Charlie, du har været med i Danmark har talent. Ja! Og sidste gang, der var Danmark var talent, der synes jeg ikke, at du var med sammen med din ven Peter. Nej, jeg kørte følgespot. Okay. Ja. Så du sørgede sådan lidt for... For lyset. Ja, for lyset. Der havde Peter jo valgt at tage Louis Armstrong med. Kender I hinanden, Charlie? Ja, vi ses en gang i anden. En sådan god kollega og... Vi har kufferter ved siden af hinanden. Sådan. Skal du være med igen? Måske. Okay. Jeg ved det ikke helt. Nej, det må være op til din master, eller hvad? Yes, young Jedi. Peter, hvad skal der til for at vinde? Hvad der skal til for at vinde? Det ved jeg simpelthen ikke, hvad der skal til for at vinde. Der er nogle meget mærkelige numre. Ja, der er nogle meget mærkelige numre med. Vi har for eksempel Dennis Agerblad Band. Jeg ved ikke, om du så det. Der var en gut, jeg tror det var Dennis Agerblad selv, som der havde en kjole af hår og et flyt igennem hovedet. Og så dansede det rundt med nogle strygejern. Og så var der en stor mand i noget blåt tøj, som der lignede Scary Smølf. Okay. Altså, det var meget mærkeligt. Hvordan er sådan en dag backstage til sådan et program, hvor folk går rundt med sådan nogle franskbrødre på hovedet, og hvad de nu ellers gør? Hvordan er, altså, tænker man ikke, det er sådan lidt en galaanstalt? Jo, fuldstændig, fordi jeg var jo op imod Roskilde Garde og sådan noget, så der er jo 55 virkelig, virkelig søde knægte, som der løber rundt og med beslag på skoene. Altså, så er der sådan en helt regiment soldater, der løber rundt ud foran din garderobe. Det larmer! Ja, det larmer helt vildt, ja. Men de er skide søde. Og så var der danser, og der var ja, det er jo god blandet landhandel, så det er sådan lidt, hvad skal man kalde det? Twerking. Nå ja, der var twerking. Der var også en, der twerkede. Det vil jeg gøre næste gang. Ja. Jeg gør det nu. Det er godt, det er radio, det her. Det er alt for frækt til... Det er god radio. Ja, det må man sige. Og jeg kan lige fortælle, at der bliver filmet i øjeblikket, så til lytterne, der sidder og tænker, ja. Zoom in! I kan jo sige hvad som helst af, hvad I står og laver i det studie, men vi lægger det faktisk op på vores lille YouTube-kanal her senere. Det kan man også finde via vores Facebook-side, nemlig. Peter, det der med at bugtale, er det noget, man lærer af nogen, eller sidder man og lærer sig selv, eller hvad? Jamen, der er jo ikke sådan en skole, man kan gå hen på, som der hedder bugtalerskolen eller et eller andet, så nej, det er simpelthen noget, man er nødt til at lære sig selv.